aften alle sammen. Klokken den er ved at være snart 9. Om 3 minutter er det 9. Så ja. Jeg skal lige lave et lille haul til jer i dag. Som kun består af ting, som jeg har fået af min dejlige mor. Så ja. Vi var nemlig ude at shoppe i dag i Kolding Storcenter. Og yes, jeg kan bare lige starte med at vise jer de første 2 ting, jeg købte. De er fra H&M. Og det er sådan bare sådan 2 basis toppe til at have indenunder ting. Og de kostede 50 kroner. Det kan I lige få se her. 50 kroner og en i hvid og en i sort. Og jeg ved ikke, om det var sådan en 2-pakke, det tror jeg ikke. Nej, det var det ikke, fordi den kostede også 50 kroner. Og det var inde i H&M. Jeg købte det. Jeg tror ikke, det var en 2-pakke, fordi de føles sådan forskellige i stoffet. Så var vi i Gina Tricot, og der fik jeg sådan et par øreringe her, hvor der er sådan et kors nede i enden, og jeg synes bare, de er rigtig, rigtig søde. Og de var på sale, og de kostede oprindeligt 60 kroner, men jeg ved så ikke lige, hvad de så kostede, da vi kom op til kassen. Det fandt jeg ikke lige ud af, men de ser i hvert fald sådan her ud, og jeg synes, de er rigtig, rigtig søde. Den fik jeg også af min mor. Ja, så inde i Gina Tricot igen, der fik jeg sådan en bandeau, og der er nok rigtig mange af jer, der kender den, fordi de er ret populære lige for tiden. Og jeg har lige haft den på, så den er lidt krøllet og sådan. Men den er hvid. Der var kun extra small og small i sort, og det her det er en medium, og ja. Og den kostede 59 kroner. Og det er bare sådan en hvid en, hvor der så er sådan noget, hvor det sådan syr lidt ind her. Jeg ved ikke, hvad det kaldes, noget, det ligner noget rib eller et eller andet. Yes. Så var vi lige i Bilka, og der købte vi så 2 par hipsters. Det er bare sådan nogle sorte nogle til jeg har sådan en lang kjole, som er lidt gennemsigtig, så jeg vil gerne, den er sort, så jeg vil gerne lige have et par sorte underbukser, så man ikke kunne se, hvis jeg havde nogle lilla eller mønstrede underbukser på. Og igen inde i Bilka, der købte jeg et par sandaler, eller jeg fik et par sandaler af min mor. Jeg havde nemlig fået lov til, at jeg gerne måtte få nogle lidt højere sandaler, jeg kunne tage med på ferie. Vi skal nemlig til Tyrkiet om et par uger, sådan cirka. Det er sådan nogle her, og det er ægte skind, det her. Yes, og de kostede 129, tror jeg. Jeg tror, hvis det var sat ned til 95 kroner, jeg er ikke helt sikker. Men det er i hvert fald dem her, og de er rigtig, rigtig fine, og der er sådan en lille kilehæl på. Ja, de ser bare sådan her ud. Og nu vil jeg lige vise jer noget tøj. Vi var i H&M, og der fik jeg, det var meningen, at jeg skulle have nogle sommerkjoler, jeg kunne tage med til Tyrkiet, og det blev så til 2 sommerkjoler og 2 jumpsuits. Og det første jumpsuit, eller playsuit, det ser sådan her ud. Ja. Det er sådan et blomstermønster, som er rigtig, rigtig fint. Og så er der så knapper ned her, og så er der lommer. Ja, og den kostede sat ned fra 129 til 70 kroner. Yes. Og næste ting købte jeg sådan en kjole. Og det er også fra H&M. Alt det tøj, jeg skal vise jer nu, det er fra H&M. Det er sådan en lang sommerkjole, der går lidt længere ned bagpå. Og den er sådan en pink farve, og så er der zebra. Og det synes jeg er en rigtig, rigtig sød detalje. Og så her bagpå, der er der så en guldlynlås, som også er rigtig fin. Og den var sat ned fra 129, også til 70 kroner. Yes, og den er bare super sød, og så er der noget elastik herude, eller inde midt på. Og så går den sådan lidt sådan her til måske, op i halsen.
Og ja, det andet jumpsuit, jeg købte, eller jeg fik, det er det her hvide jumpsuit, hvor at, ja, den er hvid, og så er der også lommer ind her, og så er der sådan noget snor i midten, så man kan stramme det lidt ind, hvis den sidder lidt løst. Og så er der sådan noget fint broderi noget heroppe, der sådan går ned her. Det er rigtig, rigtig sødt. Og så havde jeg tænkt mig, at jeg skulle have den her bandeau indenunder. Yes, i stedet for en BH, fordi det er ikke sådan helt vildt pænt, hvis man nu har en pink BH eller et eller andet på, og så den går helt ned, og man kan se hernede, og det er ikke sådan helt vildt smart. Men den ser i hvert fald sådan her ud, og den var sat ned fra 129 og også til 70 kroner. Yes, og den er bare hvid, og den er også fra H&M. Ja, og den sidste ting, jeg skal vise jer, det er også en kjole, som jeg fik af min mor, som jeg skal have på, når vi skal ud og spise i Tyrkiet. Og ja, den er sådan en lidt finere kjole. Det er nemlig den her kjole. Ja, der er også sådan noget broderistof, og så er der sådan noget. Den er sådan en laksefarvet. En lys laksefarvet farve. Og der er også sådan noget broderistof, og så går der sådan nogle sådan slisser-agtigt ned her. Og den får ens talje til at se rigtig fin ud, og der er sådan lidt elastikagtigt her. Og så har den en virkelig flot ryg, der går sådan ned i sådan en dyb udskæring, og så er der lige lynås her, og en lynås herfra og hertil. Og ja, jeg synes bare, at den var utrolig fin. Og den tænker jeg vil som sagt tage på om aftenen, når vi skal ud og spise på restaurant i Tyrkiet. Og så med de her sandaler og min bandeau og så de her øreringe, så skal det nok blive super godt. Men ja, den ser i hvert fald sådan her ud, og den er jeg super glad for, at den sidder rigtig, rigtig fint. Yes, den går sådan lige til over knæet, så den har sådan en fin længde også. Og så er der sådan nogle ærmer herude, hvor det sådan er lidt gennemsigtigt. Men det er rigtig, rigtig fint, og jeg er rigtig glad for den her kjole. Og den kostede, skal jeg lige se, om jeg kan finde prisskiltet. Først så troede jeg faktisk, at det her, det var foran, så man jo selvfølgelig blev nødt til at have en bandeau eller en lille top indenunder eller noget. Men så fandt jeg så ud af, at der sad altså et skilt hernede, og de plejer selvfølgelig at sidde om bagpå. Men så er det så det her, der skal være om foran, og det er også rigtig, rigtig fint. Det kan jeg rigtig godt lide, at der er sådan en fin detalje med, at det er ryggen, og det er forfra. Men den var i hvert fald sat ned fra 249 til også til 70 kroner. Jeg skulle prøve, jeg skulle bare tage de kjoler, jeg godt kunne tænke mig sådan at prøve, og så se om det var noget for mig, om det sad godt, om jeg kunne passe dem og sådan noget. Og så havde jeg så 8 kjoler med ind, og man må kun have 7 ting med ind i prøverummene. Så jeg blev nødt til at hænge en kjole fra, og det var så den, jeg sådan tænkte, at den kommer jeg ikke til at gå med. Det var den, der sådan var den, jeg altså mindst kunne lide af de 8 kjoler, jeg havde med ind, og så måtte jeg så vælge 4 af de kjoler. Men først så tog jeg en størrelse for lille med af den der fine kjole, så jeg blev nødt til at hente en ny størrelse. Så yes. Så der var lidt guf til jer. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video, og I må rigtig gerne like den og abonnere, og ja, skriv en kommentar, hvis I har lyst til det. Og yes, så håber jeg bare, at I nyder jeres sommerferie, for det gør jeg i hvert fald. Selvom vejret har været lidt trist og gråt og koldt i dag. Men ja, man kan jo godt hygge sig inden for os jo. Så I må have en rigtig god ferie, og til jer, der skal på sommerferie til udlandet, tag godt på solcreme på, fordi at, jeg har hørt, at det bare skulle være super godt vejr i diverse udlands lande og byer. Så ha' det godt alle sammen, og vi ses!